Oshoba. Første omgang, round 1. Jeg vurderer, at det er Oshoba med Chris Sanigar og Tony Borg i ringhjørnet. Og det har været en kamp, hvor Oshoba med sin højde rækkevidde har styret indledningen, men jeg synes, Braga kommer bedre og bedre ind i kampen. Braga sørger for at fjerne hovedet fra centerlinjen, og på den måde bliver hun sjældent ramt hårdt. Og her ser vi glimt af, hvad hun kan. Overhånd og venstre hugget, og så åbner hun op på de indre linjer. Så hun tæt på, Braga. Der er nogle fine sekvenser, hun slår. Så ind forbi, ruller sig ind forbi jabet, og så kommer overhånd og venstre hugget. Men så kommer overhånd! Hårdt! Ramt! Og for første gang i karrieren er hun sendt til tælling. En stor del af bokssporten er jo den her nedbrydning, som vi også netop ser lidt af her. Men havde det været 3 minutters omgang, så havde det set anderledes ud. Og så Braga, ren nok, bliver det til. Og så har vi en nigeriansk